vi optager. Lad være med det der, så er det ulækkert. Det er jo det. Skal du op, eller? Ja, hvad er det? Jeg lukker ikke Tino. Jo, Tino. Hvor er det stærkt? Så monker. Kom så. Kom så. Kom nu op. Ja, ikke til middag, så er vi op. Ja, det er fint. Jeg er klar. Ja, lad os se, Anders undefeated champ. jeg vil sige så, du bliver stærkere, jeg gør 3 gange. Jo. Nå. Det vil jeg helt galt om så. Vilje, man er... Ja! Nej. Hey, Simon fik det ikke på video. Prøv at gøre det igen. Ja, det er jo ikke pænt, det der. Ja, okay. Fly, skarpe. Okay, det er jo helt. Der er brød, jeg er brød. Der er jo vinder. Du bruger de 2 arm, så det gør jeg også. Ud væk. Det var bare en dans, du brød. Vil. Ja, det går. Action! Nå, du har. Han ryger lige på hovedet. Er det en double? Er det en double? Det fik godt det der. Ja. Man der bare plads. Det er Han er syg. Afslutte for mig, Lars Brønd. det var jeg. Jeg ser på video. Jeg ser på stolen. Ja, tak. Og så den anden vej. Modsat, ja. Stolen er den fræk også. Ja, det er sgu ikke første gang, det er set på den stol, der kan sige. Der er ikke en stol i den, der ikke bliver udsat for det. Ja, eller havde sund for den sags skyld. Anders gør det så gud. Sådan. Og det jeg har på video. Ja. Ej, det der frem på det er ikke der, det der spam, det hedder. Happy slapping. Det er happy slapping, det der. Kan andre sige, at nummer 2, så kan jeg lægge nummer 1. Jeg gør det. Nej, det er Dino. Og det har jeg også på video.